eftermiddag og velkommen. Mit navn er Inger Stålberg, og det er i dag den 24. maj, og klokken er 15.00. Dansk Folkeparti fremlagde i dag det nye lovforslag omkring, hvorvidt hjernevaskede muslimer skal ytre sig og udtale sig negativt om vores fædrelands demokrati og styreform. I dag skal vi debattere dette for tiden meget omtalte emne. Min kollega Pia Kålgaard er lige i dette øjeblik ude at tale med formand for DF, Kristian Thulesen Dahl. Tak til dig, Inger, og goddag. I dag står jeg her med Kristian Thulesen Dahl. Og hvordan har du det så? Jo tak, jeg har det ganske udmærket. Vi skal snakke lidt om det nye lovforslag. Er det ikke rigtigt? Det er korrekt. Hvad er tankerne bag det? Hvad er dine tanker bag? Jo, jeg synes det er helt forkert, at muslimerne skal komme herind i Danmark og tro, at de kan bestemme det hele. Demokrati er en af de største danske værdier, vi har. Så derfor skal de ikke komme herind. Når de kommer ind til vores land, må de bare finde sig i, at det er sådan, det er. Mange tak til dig, Kristian. Og nu skal jeg så hen til Mohammed, hvor vi skal tale lidt om det nye lovforslag. Og go! Hej, jeg står her med Mohammed. Hej Mohammed, hvordan går det? Vi skal tale lidt om lovforslaget. Altså den nye lov, der måske kommer i gang. Hvad mener du om det? Altså, jeg ved jo, at du går rundt og fylder propaganda i andre muslimers hoved og siger, at de skal slå deres koner og ikke tro på demokratiet. Hvad har du at sige til din forsvar? Nej, jeg bare ytrer mig. Kan du sige det på dansk? Jeg bare ytrer mig. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med forbindelsen, men det var sikkert heller ikke så vigtigt, det Mohammed skulle til at sige. Så. Og så har vi også været så heldige, at vi har fået lov til at tale med vores kære statsminister, Lars Løkke Rasmussen. Og Lars, kan du høre mig? Ja, jeg kan høre det klart og tydeligt. Hvor er det dejligt. Og Lars, i dag har din kollega Kristian Thulesen Dahl jo kommet med det her nye lovforslag, som går ud på, at muslimer ikke skal have lov til at tale grimt om demokratiet. Og hvad mener du om det? Jeg er helt enig med hr. Kristian Thulesen Dahl, og jeg synes, det er et godt lovindslag, han laver. Så du er enig? Ja, jeg er enig. Han er jo min bedste ven, så du burde kunne forstå det. Ja, bestemt her. Tusind tak, vores kære statsminister. Og det var så alt for denne dag. Vi er tilbage igen i morgen, samme tid, samme sted. Nye spændende nyheder. Vi ses. Tak til det fra dig. En af Danmarks største værdier. Indvandrere. Muslimer. Det er helt perfekt, hvis Ja. med sådan omvendt kors baggrund. Det er bare... Nå, Freja? Der var ISIS der. Det er næsten Ja, nu skal jeg lytte efter, så vil du også fortælle mig. Ja, okay. Anna, okay. Vi kommer her. Anna, du siger... Nabagøj. Godt. Det er ikke alt. Tak, Inger. Tak. Ja, tak, Inger. Ja, tak, Inger. Freja, du skal ikke Goddag stå der. og velkommen til Kristian Du skal jo ikke Thulesen filme. Dahl. Hvordan har du det i dag? Kan jeg ikke lige starte? Nej, jeg gør ikke. Jeg har det ganske udmærket. Ja, Jeg har det strålende i dag. Det blæser rigtig meget, så du skal tæt på, Alba. Så jo tak, jeg har det ganske udmærket. Jo tak, jeg har det ganske udmærket i dag. Hvordan går det med dig? Kan jeg ikke høre det? Nej. Videre. Jo tak, jeg har det ganske udmærket i dag. Du har så fremlagt det her nye lovforslag. Filmer vi? Nej, Hvorfor har du gjort det? Hvorfor har du gjort det? Du har så fremlagt det nye lovforslag. Det er korrekt. Det er korrekt. Hvad er tankerne bag det? Jeg synes, det er helt forkert, at de er imod vores demokrati. Danmarks demokrati. Vores Vi skal ud af vores land. Nej, ikke så ekstremt. Jo. Demokratiet er en af de største værdier, Danmark har. Demokratiet er en af de største. Demokratiet er en af de største værdier, Danmark har. Og det skal fandme bevares. En af de største danske værdier. Ja. Okay. Hør, siger du så.